God aften. Jeg har ligget og kigget på nyheder. Den er 10 minutter 9. Ved ikke, hvad jeg skal kalde den her video. Jeg skal kalde den god onsdag aften. Min pension kommer fredag morgen. Så der er så set kun i morgen torsdag. Tilbage er så fredag morgen. Men der sker altså ikke noget fantastisk på fredag. Og min pension kommer, det er selvfølgelig vigtigt, for ellers så kan jeg ikke betale min regning om mandag. Jeg har desværre ikke en opsparing, så jeg har penge til en måneds regning, og det burde jeg faktisk have. Men så skal jeg have så over 10.000 kroner. Så skal jeg have 10, 11, 12.000 kroner. Hvis jeg lige skulle have penge til en måneds regning, det er faktisk med at afdrage lån og sådan noget. Hvis nu min pension ikke kommer eller en årsag. Det vil lige give mig 30 dage at finde ud af at lande jer. Ej, hvis min førtidspension stopper af en eller anden årsag, jamen, så betaler jeg selvfølgelig ikke afdrage min lån. Så betaler jeg selvfølgelig kun min husleje og min elregning og min internet. Så det kunne altså bare godt lige at have sådan en 15-20.000 kroner, man lige havde til 2 måneders husleje, 2-3 måneders husleje. Det har jeg altså ikke her. Ej, jeg skal så den situation. Og vælge mellem min husleje og have penge til mad, og så betale afdrag på de lån, jamen så stopper jeg altså. De der lån, der kommer altså ikke nummer et. Det gør min husleje, elregning og min bredbånd og min mobiltelefon. Og så lidt penge til mad også. Når jeg har penge til det, jamen så kommer mine regninger. Ja, så kommer de der afdrag lån efter det. De er altså helt nede i en 5/6 prioritet der. Nej, min husleje er nummer et. Husleje, elregning er nummer et. Og min bredbånd. Og min mobiltelefon. Yes. Man har ikke fået åbnet den der pakke. Kan vi selvfølgelig også gøre. Og så skal jeg lige. Jamen så skal jeg til at forberede mig på det. Og så åbne den pakke. Skal jeg lige have puttet lidt adresse af. Så nu den pakke ligger her 2 dage, og lad os prøve at åbne den. Jeg skal nu lige vende, drejer jeg ved at trække, så jeg bliver ikke redigere mit video, så hvis jeg kommer til at vende, jeg mener har reddet min adresse af. Så åbne det først, så jeg fordi jeg er altså træt nu. Jeg skal bare lige have åbnet den her rundt med pakke. Det er ikke altid, jeg kan ud af, hvordan de skal åbnes. Det kan være, at der er lige en faktura, der falder ud af. Der er der ikke lige det her. Det er sådan en, der koster altså næsten 1.000 kroner. Det er så mange penge. Så er der en masse hukommelseskort, som ligger hernede i. Den her QR-kasse gemmer jeg selvfølgelig. Den QR smider jeg ikke ud. Så men det er fordi, de er kommet til kort, de gode stykker. Efterhånden, som man bruger den. Den lille der, det er til den der. Den på 64 GB, det er sådan en stor en der, det er sådan ekstra 32 GB. Nej, det er til mit kamera her. 64, det er den der skal der i, det er bare sådan ekstra en. Og det er så 3 ekstra, det er til det her kamera her.
Så vi gider ikke at poppe den lige nu. Det er bare et ekstra kort, og det er også to ekstra kort. Det er som 32 GB, de går i stykker. Så den her skal, det her kamera nu, ikke lige nu, men den virker stadigvæk. Så den her skal I her. Den skal I, den anden der, lad den nu bare være, som den er der nu. Så man kan godt proppe den i, den der. Jeg tror altid, det hedder Scandisk. Det hedder så Sandisk. Jeg tror, det hedder S-C-A-N. Det gør det så ikke. Og jeg kan aldrig finde ud af, hvordan man skal åbne de her. Nej, jeg skal købe sådan en der på 200 og et eller andet. 266 GB skal jeg købe. Hvis jeg gemmer lige den der pap, så jeg kan huske, hvad det er for den, jeg har købt. Der sidder sådan en lag film over her. Så man kan tage forsigtigt ud med en spids saks, den er så en spids, lad os bruge min skruetrækker, jeg skal bare lige prikke hul. Jeg skal bare lige prikke hul på film her. Det er sådan en USB adapter. Lad os bare lade den ligge der, fordi den skal gå i stykker. Den kan ikke læse de her små mere. Den her skal også holde. Man skal også lige passe på, at man ikke prikker hul. Ej, det skal ikke rise der. Og det er så 64 GB nu. Den skal så bare ind her nu. Bruger jeg min kuglepen lige til at komme ind her. Nej, den kan skal godt optage, men der er nogle problemer med videohovedet her. Ja, videohovedet hænger, det bliver sådan skævt. Så nu er der et 64, jeg har sådan en adapter, men den kan understøtte 256, så jeg skal købe sådan et kæmpe et, så jeg kan have sådan en powerbank med ledning, der har jeg i min rygsæk. Jeg har sådan en powerbank. Så jeg kan have et powerbank i lommen, og så kan jeg så den kan optage nærmest flere timer, 3-4 timer på det her. Men så havde 256 kan optage 11-12 timer eller sådan. Så det er fint nok, og hvad var det så? Denne her skal så i den anden. 64 GB, så kan jeg godt putte den i med det samme. Jeg ved ikke, om man kan få den af her. Jeg kan få den ud imens, men det kan jeg godt, fordi jeg beholder lige de der, så ved jeg, hvad det er for nogle, jeg har købt. Så lad os bare putte lige den der. Den gemmer så, det er sådan et 32 GB, så kommer der 64 ind her. Ja, så kan jeg lukke den for hurtigt. Det var da irriterende. Start nu. Ja, den kan optage 5 timer. 5 timer på 64. Det får 5 timer. Sådan der. Åh nej, det er ikke nok. Der var faktisk det andet kamera, var tomt. Nu skal jeg have lidt briller, jeg kan ikke se noget. Ligger så. Nej, den anden der var tom, jo. Jeg skal også se det her.
Se, den der er et ekstra. Den der er en reserve. Nå, så vil jeg hellere putte det der, som jeg optager på nu, vil jeg hellere putte herind. Så vil jeg putte helt nyt ind i det der. Og så mange adapter skal vi heller ikke bruge her. Så den der adapter, jeg har sådan ekstra. Nej, den der vil jeg hellere proppe ind. Jeg vil proppe den ind i det kamera, der vi optager med nu. Det smides ud, den her. Og det er så en... så er der to reserver på 32, så er der sådan en lille en, men samtidig skal jeg hele tiden have nogle ekstra. Så den skal jo så bare poppes ind her, når jeg stopper, og så lige tømme video for den der. Jeg har poserne med kommelseskort, ligger der. Ligger hernede. Jeg har nogle, der virker, og nogle, som ikke virker. Det er så dem, der virker, der ligger her. Det er dem, der virker, der ligger der. Den ryger så dernede, og adapteren her. Dem, der ikke virker, ligger der, så pludselig de her pakker. Det er så, jeg kan se, det er sådan nogle, der er defekte, der ligger der. Og så er der nogle helt nye her. Det er helt nyt der. Så må vi kigge på det en anden dag. Så mangler der en elastik, så skal vi sådan set bare lige smide ud. Nej, den nye her ved at putte ind i det kamera her. Og den gamle skal ind i der, så kan vi lige smide lægge det på plads igen. Har ikke brug for så mange adapter. Lad os lægge en derop. Og lad os rydde op. Nå, så mangler vi så at åbne. Jeg kan ikke have alt det der i en hånd her. Jeg skal også åbne min dør. Nej, jeg mangler lige at åbne den der ekstern harddisk. Der er ikke så meget at se, der er bare med en til den anden. Og der er mere affald her. Men vi har ikke tid, vi har ikke mere tid nu, fordi vi nærmer os 14 minutter. Så man kan godt lige prøve at åbne. Au! Har I den nu? Lige prøve at åbne den her. Ja, nu bliver jeg stresset, så nu falder den helt ned på gulvet her. Nu bliver jeg stresset, så får jeg sådan en mærkelig hurtig bevægelse. Nu skulle jeg så bruge den der. Skulle bruge saksen igen. Nej, vi kan ikke nå at droppe det, men det er bare sådan en ekstern harddisk, som er ligesom... Jeg skal have mange lige et par minutter mere, for jeg kan ikke gøre det her så hurtigt. Jeg kan ikke få den op. Og det er sådan en ekstern harddisk igen her.
Jeg skulle sige, at jeg kan ikke gøre det så hurtigt. Så er det lækkert. Vi kan ikke nå det.